Eko er i virkeligheden en traditionel maskinefabrik. Vi har bare specialiseret vores produktion. Vi producerer stempelstangsparkdåser, som er en reservedel, der indgår i skibsmotorer. Dem producerer vi her i Danmark, og vi har også produktion i Kina. Og salg foregår også både fra Danmark og fra Kina. De udfordringer, vi havde, før vi startede med Trimet og Konato, det var blandt andet, at vi kørte på et meget gammelt system. Og det betød, at vores hardware efterhånden var ved at være godt udslidt. Det betød også, at vores informationer ikke var særlig tilgængelige. Det var også et forholdsvis tungt system at arbejde med, så det var ret ressourcekrævende. Vi har ikke rigtig noget værktøj til at lave rapporter, så som ledelse havde vi lidt svært med at have fingrene direkte på pulsen. Da vi havde besluttet os for, at vi skulle skifte vores gamle system ud, så kiggede vi i markedet for at se, hvad der var af muligheder, og havde en runde med 4-5 forskellige udbydere. Og valget faldt på Konato, fordi vi oplevede igennem de workshops, de lavede her, at de havde en god branchekendskab, og de havde også et godt kendskab til Navision-løsningen, som vi jo valgte. Og selvfølgelig var det også, da vi kom til den økonomiske del, en fair pris, vi så. Nu hvor vi er kommet i fuld gang med Trimit og hvad hedder det, Navision, så har vi fået meget mere real-time data, fordi indtastning og datahåndtering er væsentligt nemmere i det nye system. Og det gør, at vi kan gå meget tættere på vores lagerbeholdninger, fordi vi hele tiden ved eksakt, hvad vi har liggende. Det vil sige, at vi hurtigere kan give svar til vores kunder med vores leveringstider. Vi kan også hurtigere reagere, hvis der sker noget på vores råvarelager. Og i sidste ende betyder det selvfølgelig, at vi har en mindre lagerbinding, og dermed har vi en mindre working capital. Efter vi indførte Trimit, så er to af vores brugere faktisk gået ned i tid. Vi har 5 brugere i alt, så de to af brugerne er gået ned i tid. Blandt andet fordi, at vi har fået nogle besparelser i forhold til det system, vi arbejdede med før. Vi har lykkes rigtig meget med at få rettet systemet til, så det passer 100% til vores forretningsgang. Vores samarbejde med Konato har egentlig været meget tilfredsstillende helt fra starten af. Vi har havde nogle gode seancer, inden vi valgte Konato, hvor de var nede og lavede nogle workshops, og hvor de viste os, hvad det var, de kunne levere. Efterfølgende har vi haft et rigtig godt projektforløb. Vi implementerede til tiden. Det er vores oplevelse, at de konsulenter fra Konato, der har været her, har haft en god forståelse af vores virkelighed. De har også været her en del tid, og at komme lidt ind i vores forretningsgang og hvad det er, vi agerer i. Og det gør jo netop, at de kan være gode sparringer for os. Så vi har haft et godt samarbejde hele vejen igennem. Trimit passer rigtig fint ind i vores fremtidsplaner, fordi vi i øjeblikket er i et forløb, hvor vi kigger efter nye kunder og nye brancher. Vi kigger på andre markeder, og der ser jeg heller ikke nogen problemer i at skulle kunne dække det skandinaviske marked for eksempel. Efter det forløb, vi har været igennem med en implementering til tiden, og også en løsning, som ret hurtigt har været i drift, og allerede nu, efter kort tids drift, er yderst effektiv i forhold til det, vi kom fra, så kan jeg kun anbefale sådan et system også til andre. Og vi har også haft et forbilledligt samarbejde med Konato, og de har egentlig leveret varen, som beskrev helt fra starten af.